Nu er vi gået over til syvmandsholdet og kigger. De fører allerede 1-0. De scorede lige, da det blev givet op. Ja, det er godt spillet. En lille meddelelse fra stævnekontoret. Er der trænere eller ledere, der har interesse i at få udleveret godt spillet, RB! Et spilleprogram for søndag. Et fuldstændig opdateret spilleprogram for søndag, som vil afhænge ved stævneinformation. Så kan man begynde at regne lidt på det der med lydens hastighed, ikke også? Så kan man faktisk høre, at der er forskel på, at lyden ikke bevæger sig så hurtigt, ikke også? Jonas, Mathias, Oliver, Karl, Oliver! En eller anden skur, ikke? Ja. Og der er en kæmpe række musik, skateboard med. Kom igen, Kadir! Karl! Ah, god idé, Kadir. Yes. Jakob er der igen, yes. Godt spillet, Mads! Hjælper ham, Kadir. Godt, Mads! Hjælper ham, Jakob Bay. Hjælper ham, Bay. Ej, godt spillet! Ah, det er der ingen grund til, Jakob. For det er et frispark, der tager vi det her. Kan vi få et frisparksmål? Ja, Karl og Jakob, I går for en, ikke også? Vi skal have en aftale omkring. Ja, Bay, så tager du ham lige. Nej, du tager ham derinde på midten. Bay ind på midten. Så er det hjem, Mads. Kom igen! Jakob og Mads, det er faktisk jer to, der bliver fanget og tramper hinanden over tæerne deroppe, ikke også? Og ikke tager turen hjem. Ja, det ser jeg også. Jeg tror ikke, jeg filmer med jer. Og så drenge. Længere ud, Kan I løber? Godt spillet. Ja, det er svært. Godt, Mads. Godt. Kom, tilbyder. Tilbyder dig, Karl. Det var jorden og rammen. Bay og Karl får lige at aftale om, hvem der har ham der, og hvem der tager den anden. Kom, Olli er der. Hvor er I henne, RB? Bare spiller først, Karl. Olli er der. Finder en mand, RB! Karl, du må altså ikke gå for ham, vel? Ja, han er ham. Spil, Jakob! Godt spillet. Jakob, hænder Ja, Jakob. Godt, Jakob. Mads tilbyder af. Kom igen, RB! Jakob, find en rød mand derovre. Og presset! Jakob, det er din her ind på midten. Tilbyd jer! Udad til højre, yes. Jakob kommer.
Ned på gulvet, Jakob. Jakob, tag det roligt og spil bold. Jakob Bay, der står en, der kalder på den herude. Jakob Bay, der står en 7'er og kalder på den herude. Skub op, Ali. Dommer, jeg skifter din tur. Dommer. Jakob Bay, du kommer din tur. Jakob Bay. Mikkel, du kommer din tur. Højre bakke, ja. Så kommer Mikkel på banen. Hvordan var det, Jakob? Kan vi få en kommentar? Jeg ved ikke helt. Jakob, udad! Til venstre, Jakob! Det tager for længe! Vi må se at få lavet nogle mål. Godt, Jeppe. Vi har jo en til udskiftningsspiller på holdet. Men hvis vi lægger mærke til, så ser hans fodtøj. Småskadet. Der er en, der ikke rigtig har tjekket på sin bagage i klasselokalet. Han har smidt sin ene fodboldstøvle væk. Så det bliver lidt svært for ham at komme ind. Vi må håbe, vi finder den i frokostpausen. Karl, du blev fanget på den forkerte side af ham før igen. Ikke også? Du er nødt til at være bag ved ham, så du kan se, hvor han bevæger sig hen. Det kan du ikke med øjnene til eller nakken til.